ikke håbe, den vælter eller et eller andet. Du må ikke skulle gå ind for. Bare i tilfælde, inden ikke slutter. Ja, det er bare med det, jeg tænker på også. Så er vi 3 personer, der sætter os på røv. Det kløder. Tag nu fat. Var der nogen, der sagde dagslys i haven? Nå, så kan vi godt gøre sådan der. Jeg skal bare følge til siden. Er du sikker på det? Nej. Tror lidt. Jeg synes bare, de andre, I plejer at lave, de plejer at køre længere tid.